hedder Jeppe Fischer, er 27 år, kommer fra Aarhus, læser til daglig til kandidat i antropologi her på Aarhus Universitet. Sidste år spillede jeg 2. division i Brabrand, men i år der er det lidt mere hygge at spille noget serie 3. I 10. klasse var jeg med til at vinde DM i Parken Ekstrabladets turnering, var anfører og målscorer på det hold, der vandt. Det var super sjovt at være med og møde nogle skuespillerstjerner og andre fodboldentusiaster og ja, bare have en sjov oplevelse og måske kunne bidrage med et godt spil. På banen er jeg mest midterforsvar og kunne godt se mig selv som en Torben Picnic, men midt eller en bakke er også helt fint. Så håber at få lov at være med.